Du kan jo trække den helt ind i den levede hverdag og sige, at det er nok de færreste psykiatere og specialpsykologer, der, hvis deres børn kommer hjem fra skole eller børnehave i en periode og virker triste, så er det de færreste psykiater og specialpsykologer, der finder en Hamilton frem og starter med at sige, vi skal først lige have placeret dine symptomer, så vil jeg lytte til dig. Når nogen kommer ind og er stærkt lidende, hvad enten de er, så kan det godt være, at de har brug for medicin, men de har i hvert fald brug for at opleve, at jeg er velkommen her, jeg kan være tryg her. Så det, at man skal have så meget pres på, og vi skal finde diagnosen, og så skal man hurtigst muligt ud igen, det duer ikke. Der er brug for et paradigmeskifte i psykiatrien. Det ønske deler dagens gæst, Jonas Ditlevsen, og psykolog Tove Mejdal fra NARM Danmark. Mit navn er Annette Haugaard, og vi skal i dag tale om, hvad paradigmeskiftet i psykiatrien skulle bestå af, hvorfor det måske er nødvendigt, og hvordan det spiller sammen med forståelserne i den terapeutiske retning NARM. Lad mig først præsentere dig, Jonas Ditlevsen. Du er i dag privatpraktiserende psykolog, og har tidligere været ansat i den psykiatri, du de senere år har kritiseret i skarpe vendinger i den offentlige debat, og med bogen Psykiatri, som du udgav i 2023. Du mener, at det er dybt problematisk, at psykiatrien ensidigt er styret af en lægefaglig og biomedicinsk logik, hvor psykisk lidelse forstås som sygdom med symptomer, der kan sammenfattes i diagnoser, og hvor det alene er symptomerne, der behandles, og ikke baggrunden for, at de er opstået. Hvorfor er det egentlig problematisk, Jonas, og hvad bygger du den kritik på? Det er problematisk, fordi det har vist sig over... Vi fik det første sindssygehospital i Danmark sådan lige i starten af 1800-tallet, og dengang, der gik man for at smide folk i det, vi kaldte dårkister, altså simpelthen spærre dem ind, og så håbe på, at de fik det bedre af, at folk gik og gjorde nar af dem og slog dem med pinden, og det gjorde de gale, som de blev kaldt meget sjældent. Så kom lægerne ind over og sagde, måske kan vi med lægefaglighedens metoder helbrede det, vi betragter som galskab. Og det er jo på sin vis et skridt fremad. Altså i forhold til at banke folk, så er det altid os. Vi har så glemt de sidste 200 år, hvor alle andre videnskaber har avanceret, og spørger os selv, er lægefaglighedens metoder og tilgange, er det den bedste grundforståelse af det, vi i dag kalder psykisk lidelse? Og det vil jeg mene, at de sidste netop især 50-100 års evidens viser med al tydelighed, at det er fuldstændig galt afmarcheret. Det er en historisk fejltagelse, at vi er begyndt at sygeliggøre psyken. Altså, så det du siger, det er, at vi er blevet klogere, og derfor burde forlade basering på, at det er lægelogik? Jeg vil sige det sådan, at hvis vi i dag ikke havde en psykiatri, og man skulle bygge et system, som skulle hjælpe folk, der er i en eller anden grad af psykisk lidelse, og nogen foreslog psykiatrien til en komité, som aldrig havde hørt om det før, så ville de blankt afvise både diagnoserne og behandlingerne som for ineffektive og for upræcise. Så det er historisk, at vi har en psykiatri, og det er ligesom det her psykiatrisystem, der er vokset fuldstændig ud af kontrol, fordi der er ikke noget galt med et lægefagligt blik på psykisk lidelse, tværtimod. Jeg synes, jeg har rigtig mange fornuftige snakke med læger som debattør. Det, der er galt, er ikke lægefagligheden, det er lægefaglighedens dominans. Hvad det kunne være i stedet for, det vender vi lige tilbage til. Fordi Tove Mejdal, jeg vil også præsentere dig for lytterne. Du er psykolog, specialist og supervisor i klinisk psykologi, og så har du i mange år undervist behandlere i terapiformen NARM. Det er en forkortelse for den neuroaffektive relationelle model, der ikke arbejder manuelt baseret, hvilket er en pointe i dagens samtale, og som vi vender tilbage til. Eller håber du vender tilbage til. NARM, det arbejder derimod med både krop, følelser og tanker i det, man kalder en her- og nu-tilgang, og handler om, at menneskers overlevelsesstrategier, der er udviklet i barndommen, bliver identificeret og adskilt fra den voksentilstand, man er i nu. Så Tove Mejdal, deler du egentlig Jonas Ditlevsens kritik af, at psykiatrien har, kan man sige, et for ensidigt fokus på at forstå psykisk lidelse som sygdom, og det som symptomer, der skal behandles? Og hvad er problemet med det i dine øjne? Ja, det deler jeg fuldstændig. Jeg ser, at det er problematisk, ligesom dig, Jonas, at det er et lægedomineret system, og at det er et biomedicinsk menneskesyn, der ligger bag. Og noget af det helt store problem, det er magtforhold, at det skaber magtforhold imellem mennesker, og at
indefra-synet, det at kunne se menneskers lidelse som noget, der sker indefra, ligesom kun kommer i anden række. Med den nye diagnose, som har været rigtig mange år undervejs, kompleks PTSD, der åbnes for kompleksiteten, men den bliver jo først implementeret her næste år, tror jeg, med det nye diagnosesystem. Der begynder man jo og er i gang med at lede efter en behandling, men det er stadigvæk en behandling, som man leder efter i det system, den forståelse af, at her har vi, og det er vanskeligt, fordi man kan ikke behandle komplekse problemstillinger med forenklede pakkeløsninger og manualbaserede tilgang. Jonas, jeg har læst dig tale om før, at noget af problematikken også er det her med, altså vi gør som om, at det er en eksakt videnskab. Altså vi kan måle i hjernen, at så mangler der det ene og det andet. Og det er ikke sandt, siger du? Det er ikke sandt, og det er psykiaterne fuldstændig klar over og enige i, hvilket er noget af det, der er så himmelråbende skørt ved den her debat. Det er, at de gange, jeg sådan har delt en debatscene med en psykiater, så siger jeg ting som, at der er lige præcis ingen evidens for, at de enkelte diagnoser hører sammen med et eller andet hjernekorrelat eller en genetisk afvigelse. Og de ryster som regel på hovedet til at starte med det. Jeg har prøvet flere gange, at mens jeg taler, så sidder der en person, voksent menneske, og ryster aktivt på hovedet af mig. Men når de så får taletiden, så vil det jo i princippet være nemt for dem at tilbagevise, hvad jeg siger, for det er sådan set bare henvist til et studie, der dokumenterer de her afvigelser. Men det, der sker gang på gang, det er, at de siger, at psykisk lidelse overordnet har fundet at hænge sammen med nogen hjerneafvigelser og noget genetik. Og det er fuldstændig rigtigt. Sandsynligheden for, at man i løbet af livet vil opleve en eller anden form for psykisk lidelse, der er nogle sammenhænge med både nogle hjernekorrelater og nogle genkorrelater. Problemet er, når du prøver at hægte op på diagnoser for at retfærdiggøre et system, der behandler ud fra den her diagnoselogik. Det er der, det går fuldstændig galt, fordi det understøtter videnskaben på ingen måder. Men som jeg ser det, så bliver psykiaterne mere og mere presset. Jo mere effektivt det her system skal være i en eller anden form for New Public Management eller neoliberal logik, jo mere effektivt systemet skal være til at kategorisere symptomer og dæmpe symptomer, jo mere eksakt er deres diagnoser nødt til at være, og derfor står de og skal forsvare noget sådan rent videnskabeligt, som er komplet uforsvarligt. Altså det kan ikke forsvares. Og det er lidt et problem i debatten, for debatten kan ikke avancere, før at vi kan have den snak. Og det tror jeg ikke, vi kan. Så forandringen kommer ikke indenfra, det tror jeg ikke på. Så siger du her med, at det både er sådan en rigiditet i, altså, som måske handler om, jo mere presset man bliver, jo mere skingert holder man fast i, at jo, det er noget biomedicinsk. Jeg tror mere, det er et erkendelsesproblem, end det er et sådan bevidst problem. Jeg tror, de fleste psykiater, nu har jeg arbejdet sammen med nogle af dem, jeg arbejdede næsten 2 år i psykiatrien, og kunne godt lide mine kollegaer. Og jeg tror, at psykiaterne har svært ved at internalisere, altså det tror jeg egentlig vil gælde enhver faggruppe, hvor fundamentet for deres organisatoriske stilling, hvis det er fuldstændig hult, det tror jeg er en svær erkendelse. Så jeg tror, det er svært overhovedet at starte med at have den samtale, fordi hvis man som psykiater eller specialpsykolog ansat i psykiatrien køber ind på den her præmis, hvor lang tid går der så, før du er nødt til at sige, at du aktivt sidder og fortæller noget forkert, eller gør noget forkert? Det tror jeg er rigtig svært. Og er det det, der gør, du tænker, at du tror ikke, om så man siger, kritikken kan komme, eller skiftet kan komme indenfra? Altså man kan ikke hive stolen væk under sig selv? Det er i hvert fald en af mekanismerne i det, tror jeg. Jeg tror egentlig, det er meget menneskeligt. Jeg tror, det er meget forståeligt. Og derfor tror jeg, at det mest konstruktive er, for det har jeg trods alt oplevet. Jeg har oplevet, at nogle psykiatere, især dem, man kan betegne som de mere progressive, kan efterhånden godt støtte en som mig, der siger, for jeg har jo egentlig aldrig sagt rive lortet ned. Jeg har aldrig sagt rive psykiatrien i stykker. Jeg har sagt, det der foregår der, er baseret på så store misforståelser, at vi bør afprøve noget andet. Og det er jo egentlig lidt vildt, hvor meget jeg er blevet castet sådan i debatten, som en eller anden form for kætter eller revolutionær, for jeg synes ikke, det er så revolutionært at sige, lad os afprøve noget andet. Lad os glide over til at begynde at tale om, hvad det andet potentielt kunne være. Man kan i hvert fald sige, at psykisk lidelse angår os alle, fordi statistikken viser faktisk, at hver 10. dansker på et givet tidspunkt har en psykiatrisk diagnose. Angst, depression, borderline, skizofreni, ADHD, personlighedsforstyrrelser, den slags. Og i løbet af livet, så vil 4 ud af 5 af os komme i behandling for en psykisk sygdom. Så det er et højst relevant emne at tale om. Den gængse forklaring på, at
det går knap så godt, kan man sige, det er personalemanglen, eller manglen på ressourcer og på sengepladser. Og noget af det her ikke går så godt ligger også i den statistik, der fortæller os, at hver fjerde, der har været indlagt i psykiatrien, faktisk akut bliver genindlagt inden for 30 dage. Jonas, lad mig starte over dig. Jeg har ikke glemt dig, Tove. Helt fint. Hvilke, måske er det ikke et ental, men hvilke behandlingsformer eller tilgang vil du egentlig hellere have, at man havde til psykisk lidelse, end den her biomedicinske? Jeg har brugt et ord i det sidste stykke tid, som jeg tror betegner det meget godt. Jeg vil gerne have et non-fagligt system. Og det skræmmer fagpersoner, fordi non-fagligt betyder ikke ufagligt, men det betyder, at det ikke først og fremmest... Det system, jeg godt kunne tænke mig at prøve af, tager ikke udgangspunkt i nogens faglighed, men i stedet for i universelle principper for menneskelig værdighed og rettigheder og trivsel. Og det behøver ikke kun at være fluff, for vi kan sådan set pege på organisationer, der er funderet lige præcis på det der, og det er det, vi kalder peer respites eller peer-run organizations. Og man kan sagtens arbejde som peer i min optik, selvom man egentlig først og fremmest er fagperson, fordi hele peer-forståelsen er, at vi alle... Og forklar os lige, hvad er det nu, peer betyder? En peer er en, der selv har levet erfaringer, så det er i kontrast til de klassiske fagpersoner, du møder. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kan peerbevægelsens historie udenad, men min forståelse er, at det ligesom er opstået i for eksempel psykiatriske systemer, at så kan du både tale med en fagperson, der møder dig fagligt, men så er der opstået sådan en bevægelse af, at det kan også give noget at tale med folk, der har levet erfaringer. Altså tale med der altså enten stadigvæk har, eller tidligere selv haft psykiske lidelser. Så det er sådan en spejling, rollemodelslogik. Jamen lige præcis. Og psykiatrien får rigtig gode resultater med peer-indsatser, og på en eller anden måde lidt bagvendt ved at opdage, hvad der burde være grundtilgangen. Fordi det alternativ, vi skal tilbyde, jeg kan lige se for mig, at man erstatter et lægefagligt domineret system med et psykologfagligt domineret system. En katastrofe. Altså vi kan overhovedet, min faggruppe eller vores faggruppe kan overhovedet heller ikke håndtere det. Det vil blive en diskussion imellem forskellige tilgange. Så vil man i stedet for at sige narrativ over for metakognitiv over for kognitiv, hvor den lidt grimme elefant i rummet er, at studie på studie viser, at tilgangen er næsten underordnet i effekten af terapi. Det er noget med den terapeutiske alliance og styrken af båndet imellem terapeut og klient. Så relationen, ja, ikke? Så det er totalt ironisk, at psykologerne vil være lige så pivringe til at styre et system, fordi det fortæller mig, at vi bør ikke give sådan et system til en faglighed. Vi bør i stedet for bygge det op om principper, der gør, at alle ansatte bakker op om den samme måde at møde mennesker i psykisk lidelse på. Og i en peerbaseret tankegang, der er det karakteriseret ved det ligeværdige, det ikke fordømmende, det åbne og det rummelige menneskemøde. Og det er vitterligt ikke bare fyldord, som alle siger, jamen det gør vi da også i psykiatrien. Når man ser, hvordan de her organisationer, der er baseret på den her tilgang, laver resultater, og hvordan de møder folk, er det væsensforskelligt fra det patientsliggørende, sygeliggørende møde med psykisk lidelse. Men jeg skal altså lige forstå det ret, jeg ved godt, du siger, at ufaglig er ikke det samme som ikke-faglig. Men altså, kunne vi i princippet hente folk ind fra parkeringspladsen, der har den kvalitet, at de enten har eller har haft en psykisk lidelse, og så er dem, der kører det? Altså, det lyder meget radikalt, synes jeg. Det er ret radikalt, men man skal jo forstå det sådan, at et alternativ vil vi ikke bare ansætte hvem som helst fra gaden af, for det skal jo være kvalificerede mennesker, men kvalifikationen vil ikke primært kun ligge i, om du så er uddannet psykolog eller pædagog. En af de kvalificerende ting vil være, har du selv oplevet psykisk modgang? Kan du forholde dig til, at alle mennesker har oplevet mørke? Altså når jeg er ude og holde oplæg, så spørger jeg tit, hvor mange her har haft en depression, hvor mange har haft en spiseforstyrrelse, hvor mange her har haft en psykose. Men når jeg så normaliserer de her begreber og siger, i stedet for at forstå det ud fra en klinisk farlig symptomtilgang, men forstå, hvad er det egentlig at være depressiv? Hvad er det egentlig at være ængstelig? Så er næsten alle hænder i lokalet op til sidst, ikke? Og det er ikke, fordi begreberne bliver udvandet, det er, fordi det bliver gjort tydeligt. Gud, jeg har sgu da også været... Der næsten alle mennesker har i løbet af deres liv været suicidale. Det er helt vildt. De fleste af os har på et eller andet tidspunkt haft selvmords, både tanker og selvmordstrang, men det bliver gjort så sygeligt i dag, så folk ikke kan se sig i det. Så i en peerbaseret tankegang, der møder du det andet menneske åbent og som et ligeværdigt menneske, der ikke er væsensforskelligt for dig i en eller anden kategori af psykisk sygdom, men som bare menneske. Og derfor vil vi jo ansætte folk, som har den filosofi, og som kan forholde sig til sit eget mørke, fordi kan og vil man ikke det, så skal man ikke være ansat sådan et sted.
Og derfor vil din faglighed jo være en kvalifikation i jobsamtalen, for så vil man så også komme ind på, du er så psykolog, hvad vil du kunne byde ind med fagligt? Så det er ikke non-fagligt, det er ikke ufagligt, fordi vi kan godt bruge faglighederne i de her kontekster, og faglighederne kan være især noget specielt. Men udgangspunktet er ikke om, hvilken faglighed du har. Udgangspunktet er, hvilket menneskesyn har du. Tove, det brede spørgsmål til dig er, hvad vil du hellere have end den tilgang i psykiatrien, vi ser i dag? Jamen, det Jonas siger, det er musik i mine ører. Altså, fordi jeg er helt enig. Altså, og det er jo noget af det, der ligger bag hele normtænkningen og normtilgangen. Det er faktisk ligeværdighed. Og at vi selv, alle mennesker, har noget med sig. I virkeligheden ser vi det sådan, at vi har alle en eller anden form for udviklingstraumer, som gør, at vi udvikler overlevelsesstrategier, kalder vi det i NARM. Og de overlevelsesstrategier er med til at spærre for, at vi kan udfolde os fuldt ud i vores livskraft. Og så er det kun et spørgsmål om, hvor identificeret vi er med vores overlevelsesstrategier. For jo mere identificeret vi er med overlevelsesstrategien, og jo mere vi er fastlåst i den, jo mere kommer vi ud i psykisk lidelse. Så det er rigtig vigtigt at kende som fagperson, at kende til sine egne overlevelsesstrategier, og indefra kunne møde andre mennesker i deres overlevelsesstrategier. Og sådan som jeg ser det, noget af det, der er galt det er, som jeg har sagt før, det er magtforholdene. Og i NARM, der taler vi om vigtigheden af at understøtte mennesker i at kunne skelne imellem det forkerte ved konteksten og situationen, og adskille det fra, at jeg er forkert. Og når man bliver defineret og får at vide, at man fejler et eller andet, eller om man har den her diagnose, og at den anden får magten til, og så skal du have denne her behandling, så bliver man i virkeligheden pacificeret, og det understøtter det, vi i NARM kalder den skambaserede identitet. Altså man bliver fastholdt i skam, som er en meget stor del af det, der handler om i psykisk lidelse. Så du kalder det, Jonas, at forholde sig til og kunne forholde sig til sit eget mørke, som en del af den kvalifikation, man skal have som behandler? Nej, det vil ikke hedde behandler. Nej. Jeg har skrevet til det, der hedder peerbevægelsen i Danmark, fordi deres peer-koncept er meget bygget op omkring diagnoser. Altså man skal have haft en diagnose, så vidt jeg forstår, for at kunne være peer i det her regi. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at invitere at række en hånd ud for at sige, kunne peer-begrebet, det gør os alle sammen. Altså alle, der sådan, du ved, fordi de fleste mennesker har, som Tove siger, de fleste mennesker har en eller anden grad af traumatisering med sig. Jeg har levet med så tilpas meget sikkerhed i mit eget liv, så jeg aldrig har stødt på psykiatrien. Men var jeg blevet set på af psykiatrien på de rigtige tidspunkter eller forkerte tidspunkter i mit liv, så er der ingen tvivl om, at jeg havde fået stillet både en depressionsdiagnose og en bulimidiagnose, som har varet rigtig mange år. Jeg havde bare så sikre vilkår i mit liv, at det ikke skete. Så på den måde, så er jeg så en peer? Nej, det er jeg teknisk set ikke, for jeg har aldrig modtaget en diagnose. Men jeg er en peer i den forstand, at når jeg går ind og møder andre menneskers mørke, så er det jo ikke for at dominere med mit eget mørke, men bare med en forståelse af, at jeg har også prøvet at lide. Altså, lidelse er universelt, så selvom vedkommende er psykotisk eller spiseforstyrret eller et eller andet, så er det ikke noget andet end mig, der sidder derovre for, men det er et menneske, der har det eget historie, som præger, hvorfor vedkommende gør, som vedkommende gør. Og psykiatrien er ikke noget, hvis ikke et mørkeræd-system er virkelig mørkeræd. Det ser vi på, at hvis man sådan ser på undersøgelser af traumer i psykiatrien, så hvis du spørger, hvor mange der er blevet spurgt ind til barndomstraumer i psykiatrien, i den tungeste patientgruppe, dem der har suverænt tunge symptomer, så er det mellem 0 og 12%, der oplever nogensinde at blive spurgt ind til barndomstraumer. Du gisper. Ja. Hvorfor gør du det? Ja, fordi det blev jeg helt overrumplet af, ikke? Altså, fordi at man ved jo, at langt hovedparten af de psykiske lidelser bunder i barndomstraumer og i meget tidlige traumer. Så altså, det er jeg helt overvældet over, altså, at det faktisk er sådan. Nu fortabte jeg mig lige lidt i det her, om det skulle være peers og hvilke eksamensbeviser eller mangel på samme. Jeg vil egentlig gerne gemme det, og så til lidt senere, og så altså lige få lidt fat i det der, altså som I måske begge to er lidt inde på nu, og jeg har hørt dig tale om før, Jonas, med at måske i virkeligheden at skifte grundspørgsmålet, hvad er der galt med dig, diagnose-symptom-logikken, til hvad er der sket med dig. Hvad er forskellen på de to spørgsmål, og hvorfor er den vigtig? Hvad er der sket med dig, kan også godt være et fordømmende spørgsmål,
det er bare en bedre grundsætning. Jeg tror, det som den her PIA-tankegang, eller almen menneskelig universelle tilgang til psykisk lidelse kan, det er, at den sætter personen, der lider psykisk, i centrum. Altså fordi der er nogen, der... ofte hjælper det folk at få fortalt deres egen livshistorie, men der er nogen, der virkelig ikke har lyst til at gå ind i den livshistorie, og så vil det være et overgreb på dem og tvinge dem til det, før de er klar til det, hvis de bliver klar til det. Så udgangspunktet for at hjælpe en, der lider psykisk, er at rumme vedkommende, sidde med vedkommende, finde ud af, hvad vedkommende selv kan sætte ord på, og hvis det er en helt akut og kæmpe stor eksplosiv tilstand, så er det klart, så er beroligelse trin 1, fordi ingen kan fortælle noget, der giver mening, hvis man er helt ude af den. Men på et eller andet tidspunkt bliver folk altid klar til at fortælle. Så det der, hvad der sker med... Og det der er interessant. Hvad bygger du det på? På et tidspunkt bliver alle folk klar til at fortælle. Fordi mennesket er et kommunikerende væsen, så det tror jeg ikke engang, jeg behøver at henvise til evidens for at sige, alle mennesker begynder på et eller andet tidspunkt at fortælle om dem selv, eller den måde, de ser verden på. Og jo mere fastlåste dine egne kasser er til at forstå det menneske, der sidder over for dig, jo mindre lytter du. For det er jo ikke, fordi jeg er fuldstændig fordomsfri og bare kan slå alle mine biases fra. Men jeg har en grundorientering som fagperson, der arbejder med psykisk lidende personer, om, at jeg skal igennem forskellige teknikker, indstillinger, og egentlig også bare min tilgang til mennesker, være så åben over for at prøve at forstå det, den anden kommunikerer. Så er det altså blandt andet forskellen på de to spørgsmål, det er vel det, du også kalder indefra-perspektiv 2, altså sæt nu den, der lider i centrum, og så siger du i virkeligheden også, altså måske være tålmodig, vent til der er noget, der kommer ud med lyd på. Og jeg tror egentlig, at den her tilgang vil være et bedre grundlag for et system, der med tiden kunne erstatte psykiatrien. Men hvis vi i første omgang er lidt mere ydmyge og siger, at hvis vi bare skal lave et tilbud, altså et alternativt tilbud, så vil der, altså når man har en dominerende diskurs, som den her patologiserende diskurs er, så er den indgroet i folks bevidsthed, og i mange år fremover er der rigtig mange, der vil foretrække et psykiatrisk system. Ganske enkelt, fordi det er velkendt. Det er kendt og dermed trygt. Det er ubetinget rigtigt, og det skal de mennesker have lov til. Men at tilbyde et alternativ, det er at sige, hvis der er nogen derude, for hvem en anden tilgang lyder mere tillokkende, lyder mere som om det passer bedre til en, så lad os tilbyde dem det. Og det har man gjort flere steder i udlandet. I Leeds i England for eksempel er der nogle psykiatribrugere og tidligere psykiatribrugere, der stiftede sådan et tilbud og sagde, kom her i alle grader af psykisk lidelse, det er vi egentlig ligeglade med, hvor meget du lider og hvorfor du lider, men vi kan hjælpe. Og så kan du vælge hospitalsvejen, psykiatrivejen, eller du kan vælge vores vej. Og det står der frit for, og vi dømmer dig heller ikke, hvis du har været i psykiatri, eller efterfølgende går i psykiatri. Vi tilbyder bare en anden vare. Og det bør vi gøre i Danmark. Altså fuldstændig ubetinget. Det bør vi bare gøre. Så jeg skal lige høre dig, altså sådan med kan man sige, normbrillerne, eller normteorien, terapien, som afsæt. Hvordan hører du så forskellen på de her spørgsmål? Hvad er der galt med dig, kontra hvad er der sket med dig? Det, der er vigtigt, det er mødet, og det ved alle. I virkeligheden altså, så bygger det her, og NARM bygger også på en viden, som er kendt rundt omkring. Og det vil sige, det væsentligste, som du også siger, Jonas, det er jo den menneskelige kontakt, mødet mennesker imellem. Og lige så snart du har definitionsretten, hvad er der galt med dig, så indgår man i et magtforhold i stedet for et ligeværdigt forhold. Og det lidende mennesker har brug for, det er at blive mødt med forståelse og en støtte. Og så er det jo lige præcis sådan, at ja, det allerførste er at opleve, at man kan få reguleret sit nervesystem i virkeligheden, at man kan finde ro, sikkerhed. Og det er ikke det, man finder, når man kommer ind og er højalarmeret. Altså så i virkeligheden rammer det forkert. Altså en person, som er kendt og forsker, som hedder Bruce Perry, han taler jo netop om først regulering, og så kan man relatere. Så i virkeligheden, så burde vi have åbenhed for, og jeg er ikke enig i, at det skal være et alternativ. Det bør simpelthen implementeres med det samme, at når nogen kommer ind og er stærkt lidende, hvad enten de er, så kan det godt være, at de har brug for medicin, men de har i hvert fald brug for at opleve, at jeg er velkommen her, jeg kan være tryg her. Så det, at man skal have så meget pres på, og vi skal finde diagnosen, og så skal man hurtigst muligt ud igen, det duer ikke. Man skal kunne skabe en oase af fred, simpelthen. Og et personale, der gerne vil møde mig. Ikke? Altså, det er det handler om for mig at se. Så først sikkerhed og ro, det er det, der er brug for. Og så relatering og møde med en person, som godt vil møde mig
ud fra også selv at have erfaringer med at have lidt netop, ikke? Altså. Ja, og så trækker I begge to på den samme logik om, at lad os nu, om jeg så må sige, grave tilbage. Altså, der er gået noget forud for det her, som enten, man kan vel ikke sige betinger, men som i hvert fald påvirker, at du har det så skidt, som du har det. Lad os nu kigge på, hvad det er, der er gået forud. Er vi ikke enige om, at det siger I begge to? Du kan jo trække den helt ind i den levede hverdag og sige, at det er nok de færreste psykiatere og specialpsykologer, der, hvis deres børn kommer hjem fra skole eller børnehave i en periode og virker triste, så er det de færreste psykiater og specialpsykologer, der finder en Hamilton frem og starter med at sige, vi skal først lige have placeret dine symptomer, så vil jeg lytte til dig. Overfor deres egne børn, der gør de formentlig det, som mennesker gør helt naturligt. Hej, hvad er der sket med dig? Og så prøver man ligesom sammen at skabe den her mening, ikke? Fordi mennesket er, og det ligger egentlig af fundamentet, som jeg forstår, det Tove siger omkring NARM og omkring min menneskeforståelse, mennesket er et meningsfuldt handlende dyr. Altså uanset at logikken bag handlinger nogle gange kan være svær at forstå, så betyder det ikke, at den person, der handler, ikke handler ud for en eller anden form for mening, en eller anden hensigt. Og psykiatrien gør den her kunstige skelnen imellem, at nu handler du sygt, og nu handler du raskt. Og det gør, kan man sige, en kategori af adfærd farlig. Det gør en kategori af adfærd forkert. Og nu sad jeg var selv ansat, dengang jeg var ansat i psykiatrien, til at behandle det, som psykiatrien kalder personlighedsforstyrrelser, som jeg i dag kalder et overgreb på psyken. Fordi prøv at tage mennesker, hvor mange historisk set har været enormt svigtet i løbet af deres liv, som går derfor og føler, at de er forkerte i verden, og så siger du, ja, og så er din personlighed jo også forstyrret af det. Altså, så er ballet ligesom danset, ikke? Så er det sådan, så er jeg forkert. Mm. Så i stedet for at sige, nogen er syge, nogen er raske, altså er det, eller det er sygt, eller det er raskt, det der foregår hos dig, er det så egentlig at skifte ud med spørgsmålet, det er forståeligt? Altså på baggrund af... Det er i hvert fald, det er så vigtigt et punkt i terapi, og egentlig jeg har arbejdet sindssygt meget som pædagogmedhjælper også, når terapi eller relationelt arbejde lykkes mega, mega godt, så lærer du efterhånden at se verden så meget igennem din klient eller borgers øjne, at verden giver mening set fra det perspektiv. Mere og mere af din klients eller borgers udtalelser og holdninger og synspunkter og måder at fortælle på, begynder at give mening for dig. Et magisk punkt, det er helt vildt fedt. Og der kan virkelig sand forståelse begynde, og så kan man begynde at tale om, okay, nu forstår vi dig. Hvilke forandringer ud fra din præmis kan vi så lave? Mm. Og det begynder at give mening, fordi man laver inde fra perspektivet. Kan jeg vide, hvordan ser det her egentlig ud med din logik? Ja. Kære dig, der lider. Ja. Tove, igen, vender lige lidt tilbage til NARM-logikken, fordi, ja, hvad er det for, hvad vil du fokusere på som interessant, eller måske skal jeg egentlig bare spørge helt lavpraktisk, nu legede vi, at det var mig, der kom ind ad døren og var den lidende. Hvad vil du gøre? Hvordan vil du møde mig? Først så vil jeg velkommen dig og hjælpe dig til at forstå, at jeg var et menneske, der gerne ville møde dig der, hvor du er. Hvordan vil du gøre det? Helt lavpraktisk ved at sørge for blandt andet, at omgivelserne var trygge, rolige. Jeg vil måske hjælpe dig til at orientere dig, fordi orientering er noget af det, man mister allermest, når man er overvældet og i krise. Så hvad betyder det? Jeg vil simpelthen invitere dig til at kigge dig omkring måske, se rummet for dig og lytte. Jeg vil invitere dine sanser ind, fordi at sagen er, og det er jo også noget af det, en kendt forsker, som hedder Bessel van der Kolk, også taler om, at jo mere traumatiseret man er, jo mere mister man evnen til at orientere sig her og nu. Så jeg ville se, om jeg kunne understøtte dig til at komme mere til stede her og nu, ved at invitere dig ind i ro og sikkerhed. Og det er ikke sikkert, at vi skulle fra første møde tale om en hel masse svært, men netop, at du bare skulle have lidt ro og se, om vi kunne stabilisere dig i din situation, før du overhovedet kunne begynde at dele, hvad du har oplevet, som har bragt dig ud i den krise, du nu er i, eller hvordan du nu har det, ikke? Jonas, hvad vil du gøre? Sådan relativt lavpraktisk, når jeg kommer ind ad døren? Sådan i grundtilgang nok meget det samme, men jeg er helt vildt dårlig til at lyde som en fagperson. Jeg er super ringe til det. Jeg kommer til at bande, jeg kommer til at gøre alt muligt, fordi sådan taler jeg.
Jeg var pisse dårlig til at være psykolog i et psykiater. Jeg tror, jeg lavede god terapi, men jeg var dårlig til at prøve at være psykiatrisk psykolog, fordi der er sådan nogle måder, man bærer sig selv på, der er nogle måder, man taler på, der er nogle lyttelyde, jeg overhovedet ikke selv kan udholde. Jeg hører, hvad du siger. Hvor kommer det mund fra? Altså, jeg var ved at brække mig, helt ærligt. Og jeg tror egentlig, det virker fint for nogle mennesker. Jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg gør nok meget det samme som Tove, men sætter mig over for det her mennesker og tænker, du har et eller andet, du gerne... Altså, du er her af en grund. Det går ikke skide godt for dig. Lad os prøve at finde ud af, hvorfor det ikke går så godt. Og så afhænger, hvad vi taler om derfra, af, hvad du fortæller mig. Nogen begynder at tale om... Jeg kan huske, jeg havde for et stykke tid siden en, der talte rigtig meget om hendes egen fejl i forhold til at rydde op, og pointen var, at hun rigtig gerne ville rydde mere op derhjemme og føle sig som en fiasko. Vi endte med at tale rigtig meget om parforholdet, hvor der var nogle dynamikker og noget vrede, som sad helt vildt meget fast. Og på den måde, så kunne jeg godt have startet med at spørge ind til en masse ting, men jeg lå hende egentlig bare fortælle. Og jo mere hun fortalte, jo mere kredsede det ligesom om noget. Og det noget, det tænker jeg, som terapeut bliver man bedre og bedre til at hjælpe folk med at få fortalt det, de skal have fortalt. Du nævnte lige før Leeds. Ja. Som eksempel på, at man har forsøgt, eller ikke forsøgt, at man gør en alternativt bud, man kan vælge. Hvad gør de? Altså konkret-agtigt? Jamen, det er en peer-run organization, så det er folk, der har haft psykiske lidelser, været igennem den psykiatriske system, som tilbyder hjælp til folk. Og det er faktisk der, jeg brugte udtrykket mørke, fordi jeg interviewede nemlig en af ledelsesrepræsentanterne fra systemet. Det hedder Leeds Survival Crisis Service, forkortet til LSLCS. Og jeg interviewede en af dem, der sidder i ledelsen, som hele ledelsen er jo et folk med brugererfaring. Altså det er alle sammen peers, og det insisterer de på, at det skal være. Og ham interviewede jeg, og han brugte det her udtryk at trække en stol ind i nogens mørke. Han sagde, at det er en af de ting, vi går meget op i, at folk tør. Og hvis man så på et tidspunkt ikke tør det mere, så er det supervision og kollegahjælp og sådan noget sparring kommer ind i billedet, ikke? Fordi hele pointen er, jo mere bange du er for den, du sidder overfor, jo sværere er det at relatere til vedkommende. Og der kom en rapport i 2018, som viser noget, der hedder Social Return on Investment, altså hvor meget får samfundet tilbage af at investere penge i sådan en virksomhed. For hvert pund, der investeres i LSLCS, får samfundet som sådan 9 pund igen. En mega god investering. I form af færre hospitaliseringer. Det kan man simpelthen måle, at personer, der modtager. Det gælder jo alle peer respites, at hospitaliseringer falder. USA har kæmpe store erfaringer med peer respites. Indlæggelser, psykiatriske indlæggelser falder markant, hvis folk i alvorlig psykisk lidelse får tilbudt peer respite ophold. Det lyder som om, her ønsker I, at jeg noget oftere skal sidde sammen med et andet menneske og tale og blive set og hørt og forstået og spejlet. Er det en af altså jeg tænker pengeagtigt, hvordan når vi derhen? Altså er det en af at for det første er det rigtigt, at I skruer begge to op for mødet med et andet menneske? I NARM taler vi jo om, at langsomt er hurtigt, og mindre er mere. Og jeg taler ikke nødvendigvis om, at man skal have mange møder, for det er jo ikke sikkert, det man har brug for, når man kommer ind. Fordi jo tidligere traumer vi har, jo mere er man også bange for kontakt. Altså vi siger i virkeligheden kontakt største længsel, men også største frygt. Altså jo tidligere i livet traumerne er kommet, jo mere man har en længsel efter kontakt, men man frygter den også, og vil have en tilbøjelighed til at isolere sig. Så man skal jo heller ikke bare sidde, og så skal man have møder. Men det er en invitation til at komme ind i fællesskab, så man skal skabe fællesskaber. Jeg synes, det lyder rigtig godt, det du taler om, Jonas, med Leeds. Og altså, man skal ind i et fællesskab, hvor der også er så meget ro, så man kan blive inviteret ind, men også respekteret i at have brug for at trække sig. Så det er ikke mødet og det, at man fortæller, der er virkningen, om man så må sige. For mig at se, så er der er 2 spor i den økonomiske samtale om det her. Fordi psykiatrien er et alt for dyrt system. Det er vanvittigt dyrt, fordi det er primært fordi det er et ekspertsystem. Lige nu, der er der psykiaterflugt fra psykiatrien, og jeg kan egentlig godt forstå, at de ikke har lyst til at arbejde der. Der er mange, der søger ind i det private. Jeg så et tidsskrift for læger, tror jeg det var, havde sådan en ugeskrift for læger, havde sådan en artikel om, hvor mange psykiater, der søger ind i det private. Det eneste, de glemte at sige, for jeg synes, alle de andre grunde er gyldige. Vi er stressede, vi er belastede. Det eneste, de glemte at sige, det var, at en vikarierende psykiater, der går ud i det private og købes tilbage ind i den offentlige psykiatri, får en løncheck på mellem 150 og 200.000 kroner om måneden. Det er alt andet lige et stort incitament. Og det er jo kun et
ret forskruet ekspertsystem, der mener, at en rolle som psykiaterens er så vigtig, at den skal betales overhovedet i den boldgade. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så psykiatrien er et dyrt system, og det er der mange årsager. Peer respite, som jeg nævnte før i USA, der reducerer indlæggelser og får folk hurtigere i arbejde, er billigere i drift. Jeg synes ikke, vi skal spare på psykeområdet, så det er heller ikke det, man må høre mig sige. Men det der argument med, at det jeg taler om, og det Tove taler om, er dyrere, det er ganske påviseligt ikke sandt. For de samme penge, vi har nu, hvis vi kanaliserede dem om i en anden tilgang, vil vi kunne få meget mere. Og vi kan da pege på noget, der er blevet gennemført i stor skala, som koster det samme som nuværende psykiatri, som opnår nogle helt andre resultater, som er det, der hedder åben dialog i Vestlapland, hvor man hvis folk, der kommer ind med en førstegangspsykose, 2 år efter et åbent dialogforløb, så er 80% af dem i arbejde eller uddannelse, og kun 20% er medicineret. Og det tal, jeg kender, vi har ikke præcise sammenlignelige tal for Danmark, men det er ikke helt galt at sige, at det nærmest er omvendt. Det bringer mig egentlig hen til lige at vende tilbage til den der, hvem er det så, vi taler om? Altså peer-figuren. Hvem ser du, Tove, og hvem ser du, Jonas, for dig? Altså som, hvis det er andet end det, jeg lige før kaldte at gå ud på parkeringspladsen og finde nogen. Det er folk, der har lyst til at arbejde sådan her. Altså, det er meget forskelligt. Men skal de have en uddannelse, basically? Nej, ikke nødvendigvis. Men hvis du for eksempel, du har en journalistisk baggrund, jeg ved så også, du også har en pædagogisk baggrund senere, ikke? Men hvis du som en med en journalistisk baggrund havde lyst til at arbejde i et system som det her og komme til jobsamtale, så ville det vægte tungt, hvad erfaringer du har med at arbejde med mennesker, hvordan du ser mennesker. Så kunne det godt være, at sådan en organisation havde brug for en, der for eksempel kunne skrive noget psykofarmaka ud, fordi jeg er jo ikke firkantet imod psykofarmaka, og der er man nødt til at ansætte en læge. Så der vil jo være nogle kvalifikationer, som ville være oplagte. Det kan også være, at vi havde lyst til at ansætte, at man havde lyst til at ansætte en terapeut, som enten var en psykolog eller en psykoterapeut, og så ville det være fint at lede efter sådan en. Men det vil ikke primært være din faglighed, der kvalificerede dig. Så hvem skulle man ansætte? Jamen det vil være folk, der har lyst til erfaring med og har tæft for at møde folk i alvorlig psykisk lidelse. Fordi det er virkelig et håndværk i sig selv. Det er en faglighed i sig selv at være med folk, der lider psykisk. Det er svært af helvedes til. Så hvem ser du for dig? Jeg ser flerfaglighed for mig. Jeg ser mange forskellige grupper, og jeg synes faktisk, det er vigtigt, at vi har faglighed. Men det skal ikke være i et magthierarki. Det skal være i et system, hvor man arbejder ligeværdigt. Og forstået på den måde, at man forstår, at det relationelle er det vigtigste. Og det skal alle, der arbejder i systemet, forstå. At mødet, relationen osv. Og man skal også have forståelse for, hvordan man kan arbejde med nogen, som har meget tidlige traumer. Jeg vil gerne komme med et citat fra Lawrence Heller, som taler om, at følgevirkningerne af tidlige traumer er en biologisk dysregulering, der bliver det vaklende fundament, som det psykologiske selv bygges på. Så jo tidligere traumer, jo mere vil hele dit nervesystem være dysreguleret, og du vil have oplevelser, også kropslige oplevelser, som gør, at du vil opleve dig forkert, skamfuld, og du vil reagere med nogle af de her kendte diagnoser, ikke? Angst og depression og dissociative lidelser osv. Og i virkeligheden har du et meget dysreguleret nervesystem, som dit psykologiske selv er bygget på. Og det tror jeg er en rigtig vigtig forståelse at have, fordi når du har så tidlige traumer, som jeg her taler om, så passer man også ind i de såkaldte almindelige diagnoser, altså man vil kunne få bogstavbetegnelser osv., ikke? Så det at have en forståelse, det tror jeg ikke almindeligt. Jeg vil ikke se bort fra, at det er godt med peer-systemer, men jeg tror, det er meget vigtigt at have fagpersoner, der faktisk forstår, hvad det gør, at man har så tidlige traumer, og forstår, hvad det er, der er brug for. Og er det egentlig modstridende af, hvad du siger? Jeg tror ikke, det er helt uforenligt, men jeg synes, for mig lugter det en lille smule, og der er jeg for anarkistisk anlagt. Det lugter alt for meget af fagligt ville til min smag. Alt for meget. Fordi jeg forestiller mig et tilbud, som jeg kunne have lyst til selv at være ansat i, eller lede, hvis nogen vil give mig penge til det. Det kunne sgu også være sjovt. Men altså, jeg forestiller mig et tilbud, hvor for eksempel en Tove ville kunne komme ind og blive ansat, og så sige, her er et vigtigt udviklingsperspektiv på traumer,
og ville byde ind i det fuldstændig ligeværdigt i en personalegruppe, men hun sidder der ikke som psykolog og har ikke en eller anden særrang eller forrang, fordi hun er psykolog til at mene noget om udviklingstraumer, men hun kan tilbyde det ud i fællesskabet som et perspektiv, og så vil det jo være op til det faglige fællesskab, altså personalegruppen, at sige, giver det mening, og faktisk også tage personer med, altså der sidder og modtager hjælpen, og sige, giver det her mening for jer? Altså sådan, så man integrerer al viden i organisationen som sådan, og det lyder måske meget hippieagtigt, men jeg tror egentlig bare, at det jeg oplever, jo mere faglighederne afgrænser sig fra hinanden, jo mindre er det til gavn for de mennesker, der skal have hjælpen. Hvis pædagogerne sidder og har deres, og psykologerne sidder og har deres, og socialrådgiverne har deres, det kommer sjældent den person, der lider til gavn. Så det er meget bedre at sige, at psykologiske perspektiver er mega interessante, mega vigtige. Og hvis du har dem med dig i kraft af, at du har en psykologisk uddannelse alle tiders, men du er bare medarbejder. Det lyder anarkistisk i mine ører, som du selv siger. Og det gør det, fordi jeg tænker, altså for eksempel at kunne sætte sig selv til side, så jeg rent faktisk forsøger reelt at se verden så godt, som jeg nu kan, med dine øjne. Eller at have den her ligeværdige tilgang osv., det er vel også en faglighed, som man ikke nødvendigvis har, fordi man godt kunne tænke sig at snakke med mennesker, der er i mørke. Det er helt klart en faglighed, og det definerer peer-run respites, LCS, jeg snakkede om før. De har et internt træningsprogram, men de ligger ikke op til, nu er du uddannet LCS-medarbejder, eller vi ansætter kun psykologer til det her. De har nogle grundprincipper om, hvad det kræver at sidde over for mørke, og det er inspireret af forskellige ting. De er inspireret tværfagligt i at finde ud af, hvordan kunne vi godt tænke os, at vores medarbejdere sad med andres mørke? Hvordan kunne vi godt tænke os, at vores medarbejdere mødte andre? Så jo, der er jo en filosofi bag den her tilgang, som tager udgangspunkt i universelle behov og universelle oplevelser som menneske. Så nej, altså, men misforståelsen for mig opstår, når for eksempel man tænker, at det kun er psykologer, der vil kunne uddanne folk til at gøre det her, eller at psykologer er særligt gode til det her. Det kan godt være, at vi som fagstand har nogle kompetencer der, men alle kan gøre det. Altså alle, der har den indstilling, alle, der har lysten til at hjælpe folk på den her måde, kan lære at sidde med andres mørke, kan lære at sætte sig selv til side. Og egentlig også lære at fejle i det, fordi det er en del af at arbejde med det her, man kommer til at, og hvis man er meget empatisk i sit arbejde med andre, kommer man til at fuck det op en gang imellem. Og så skal du være en del af en organisation, eller have adgang til nogen, der kan hjælpe dig med det. Altså Tove, vi er enige om, at en eller anden form for uddannelse, tænker du, at man skal have, eller hvad? Jeg tænker afgjort, at man skal have en uddannelse. Jeg kan godt forstå det, Jonas taler om i forhold til at undgå magthierarkier. Jeg tror ikke på, at psykologfaggruppen, altså der er jeg enig med dig, jeg tror heller ikke, det er den, der skal være dominerende, om man så må sige. Men jeg synes, det du siger er forenklet, fordi det er altså ikke så enkelt at sidde, og selvom man får lidt uddannelse i at sidde med andres mørke, så er det for mig at se ikke så enkelt. Og det er det ikke, fordi vi selv er underlagt vores overlevelsesstrategier. Så det kræver faktisk rigtig meget af en selv som behandler. Altså man skal have arbejdet med sig selv og kende sig selv, før man kan sætte sig selv til side, om man så må sige. Og spørgsmålet er også, hvor meget man skal sætte sig selv til side. Fordi jeg hører også det, du siger, du vil egentlig gerne, altså du står frem autentisk. Og dybest set er det, der er det vigtigste, det er, at man kan stå frem så autentisk som muligt i mødet med andre mennesker. Og det er ikke... Og samtidig have det dobbeltblik, at det ikke hokus pokus handler om mig. Samtidig have det dobbeltblik. Ikke? Sådan at man også kan genkende og forstå, når man selv i mødet med andre mennesker, der er udfordret, bliver trigget på sine egne overlevelsesstrategier. Lawrence Heller siger, at han har udviklet en arm for at beskytte klienter imod deres terapeuters modoverføringer. Og det tror jeg er utrolig vigtigt, at vi jo har modoverføringer, og erkender det og forstår det, og at vi kan både være til stede autentisk, men at vi også kan adskille os fra det andet menneskes lidelse. Så vi både kan mødet, men at vi ikke bliver oversvømmet eller overvældet. Og jeg er enig i, at det kræver faktisk ikke alene, at man er trænet i det, men også, at man hele tiden har adgang til vejledning og supervision. Ikke på sagen, men på møderne, fordi de gør noget ved os. Og jo mere traumatiserede personer er, jo mere har vi brug for at forstå, hvad det er, der sker med os selv i de møder, sådan at vi kan bedre, sundere adskille os og kan være og stå frem autentisk.
nogen af jer er sådan, så I siger, prøv at høre, drop medicin, vi er imod det? Jamen, der er stort set ikke nogen stoffer, jeg er imod. Jeg er for komplet afkriminalisering, og i nogle tilfælde legalisering. Og det, psykofarmaka er altid også, men det, man skal kigge på, det er, hvad håber vi på at få ud af det, og hvad kan stoffet evidensmæssigt gøre? Det er, fordi jeg simpelthen sidder og tænker, det platte spørgsmål. Er jeres antagelser, at man kan snakke sig ud af det meste psykiske lidelse? Snakke sig gennem, kunne man måske kalde det? Nej, du kan elske dig ud af det. Nej, det var godt sagt, Jonas. Terapi er totalt en artefakt. Altså, det er så kunstigt. Det er jo fordi, vi har et samfund, hvor folk sidder i de her vanvittige enfamiliesenklaver og bliver mega ensomme og bliver mega isoleret. Nu har vi ikke længere religion for de flestes vedkommende som samlingspunkt. Vi har heller ikke andelsbevægelserne, vi har heller ikke ideologierne længere. Folk er blevet så upartiske, ikke? Eller upartiagtige, hvad man skal kalde det. Så folk er skide ensomme derude, og det er en del af mistrivselen, vi ser i dag. Så hvad klynger folk sig til, og hvad gør de ved det? Jamen, terapi, de opsøger folk som også terapeuter. Men i virkeligheden så, den form for omsorg, folk har brug for, den form for forståelse, den skulle jo gerne være indlejret i ens stamme, i ens sådan, grund dag-til-dag alliance, og psykologen, den her kunstige rolle med 1 time om ugen, og der sidder vi og prøver at fikse en hel masse ting. Hvis man sådan skal sammenligne det med noget, der giver lidt mere mening, så er det sådan en shaman-rolle, altså sådan en meta-rolle i forhold til, hvordan er din rolle i din stamme? Hvordan trives du? Har du det godt? Kan du byde meningsfuldt ind? Er der nogen, der undertrykker dig? Hvad har du historisk været udsat for? Så i min optik, så er terapi i sig selv sådan ret kunstigt, fordi kan man helbrede folk ved kun at samtale med dem? Ja, altså helbrede. Eller kan man hjælpe folk? Ja, det kan man godt. Men folk har universelt behov for at føle sig forstået. De har behov for omsorg. Og derfor tænker jeg, NARM vil jeg heller ikke pege på som noget, der skulle ligge til grund for sådan et alternativ, jeg tænker skal tilbydes. Men tværtimod, det der virker i den her, altså man tilbyder ikke nødvendigvis terapi i de her peer-run respites. Man siger ikke, du skal have samtaler med den her person, hvor I skal arbejde med dine udviklingstraumer. Det er ikke sådan, det fungerer. Det kan godt være, at man tilbyder et terapiforløb, men grundtingen er, at her kommer du, her kan du være, her er du tryg. Der er personale, som er trænet og uddannet i at være med store grader af psykisk smerte og have en indstilling, som hjælper folk videre. Det tror jeg i virkeligheden i langt de fleste tilfælde er godt. Og så kan terapi hjælpe nogle mennesker, og psykofarmaka kan hjælpe nogle mennesker. Men grundlæggende så er det omsorgsfulde nærværende møde i sikre rammer, som hjælper folk. Og ikke så meget den konkrete tilgang. Ja, altså det er, fordi du ikke kender til NARM-terapien, Jonas. Det siger de alle sammen. Nej. Altså, fordi hele NARM-tænkningen understøtter det, vi sidder her og taler om. Og jeg er bestemt heller ikke imod medicinering, men jeg er imod den form, det bliver givet i dag. Jeg tror godt, man kan have brug for i en periode at blive medicineret. Det at kunne give en medicin over tid, som så for eksempel gør, at man har bivirkninger af at tage en masse på, og det skulle man bare finde sig i, eller det skal man bare... Det er dybt indgribende at tage psykofarmaka over tid med dybe bivirkninger, som for eksempel ændrer kroppens form. Det er dybest set virkelig katastrofalt i mine øjne. Og jeg mener heller ikke, at terapi som et system er det, som kan virke over tid, men en bestemt form, en bestemt måde at møde på, og det er det, vi kan i NARM. I må meget gerne være uenige om detaljerne. Du taler om lige før, Jonas, det her med, at det skulle være et alternativ. Altså, hvad ser du det? Er det stadigvæk gå ind ad døren på et psykiatrisk hospital, og så kan man få, vil du til højre eller venstre tilbud? Er det i kommunen, eller hvad ser du som... Altså, hvor vil du gerne have det placeret, det her? Altså, det er meget, meget vigtigt, at man ikke skal igennem psykiatrien først. Det er ekstremt vigtigt, at det her det bliver adskilt. Fordi nu nævnte jeg åben dialog før, der fungerer vanvittigt godt i Vesterland. Det forsøgte man at integrere i dansk psykiatri, og uddanner også mere og mere personale i åben dialog. Men du kan ikke tage en tilgang, der er så forskellig fra grundpræmissen patologisering, for åben dialog bliver totalt kvalt i psykiatri. Det er en skygge af sig selv, fordi du stadigvæk patologiserer og tror, at åben dialog er et redskab, i stedet for en anden filosofi. Så nej, man skal ikke igennem et psykiatrisk hospital. Jeg vil tænke, at det skulle være et sted, det kunne meget passende være puljefinansieret. Altså, jeg ved ikke, om der findes den slags puljer eller fonde, det gør der nok. Men hvis man så fik midlerne til at oprette en fysisk bygning et sted, og så kunne man netop lade sig inspirere de steder, der har gode resultater, som LSLCS, hvor det er okay at dukke op, men de har jo selvfølgelig også en makskapacitet, så de har også en proces med at sige, hvor mange kan vi hjælpe i aften. Og så er det både noget med, hvor akut er det, men også hvem der først henvender sig.
Og kapacitetsproblemer i sådan et tilbud er jo sådan set en god ting, for det betyder, at folk godt vil bruge det. Og så skal man selvfølgelig også effektevaluere. Men det skal være en fysisk bygning, der ligger væk fra det andet, og hvor folk kan henvende sig uden at skulle have en diagnose, eller uden at skulle igennem for mange led. Men hvor hvis der er plads til dig, så kom. Har du nogen meninger om mange af dem har vi slet ikke tid til her, men altså, jeg ser for mig et samarbejdende system, og det starter sådan set allerede ude i kommunerne, eller ved fødslen. Altså, det er så lægedomineret, også for eksempel, når vi starter, altså en fødsel, hvordan et barn bliver velkommen til verden, det har enorm betydning for nogle af de her ting. Der er jo et tilbud nu, eller man vil implementere et tilbud, hvor forældre selv kan komme, når de oplever problemer med deres børn i kommunen. Men problemet for mig at se er så, at man skal på én samtale finde ud af, hvad er der galt, og hvilken pakke skal vi så tilbyde. Det er den psykiatriske tænkning om igen, og det er ikke at møde en familie i krise eller med komplekse problemstillinger. Så der er brug for et ægte samarbejde, ikke et samarbejde med for eksempel kommunepsykologer, hvor psykiatrien skal ind og undervise kommunepsykologer i, hvordan man laver manualbaseret kognitiv terapi for eksempel, eller en angstpakke. Så der er brug for et opgør med hele pakketænkningen og den forenklede tænkning i forhold til komplekse problemstillinger hos mennesker. Og måske er det næsten det ægte paradigmeskifte, det her med, at vi kan lade være med at tænke, godt, så har vi udredt eller regnet det her ud, og nu får du den grønne boks eller den røde boks. Ja, af rent pragmatiske årsager, så foretrækker jeg, at man laver et andet tilbud, og så effektevaluerer det, end at man prøver at sejle den her psykiatriske supertanker i en anden retning. Fordi store magtfulde systemer ændrer sig kun ved meget magtfulde skub. Og hvem har magten til at skubbe det? Jamen selv hvis vi forestiller os, at for eksempel psykologerne som faggruppe havde, så som sagt, så ser jeg katastrofen lurer lige rundt om hjørnet. Så jeg tror, at den eneste måde, det her kommer til at forandre sig væsentligt på, det er ved, at man kan demonstrere, at noget andet virker bedre. At der er et alternativ, der fungerer rigtig godt. Og problemet med de her peer-run respites, det er ofte, at de ikke i fagkredse bliver taget alvorligt nok, fordi der mangler noget faglig status, og det er ikke, fordi de ikke er dygtige nok. Det er, fordi mennesket har sådan et vanvittigt behov for at positionere og faglige hierarkier og alt sådan noget pjat. Så jeg tror, altså paradigmeskiftet er bedst foranlediget af, at vi afprøver noget helt andet, uden at ville forstyrre det, der eksisterer for meget. Fordi jeg kan godt lide, at man indfører mere. NARM i psykiatrien tror jeg vil give helt vildt god mening. Jeg tror, det vil være en stor hjælp for mange, at NARM blev en grundtilgang. Det tror jeg faktisk. Selv hvis det skete, vil jeg stadigvæk advokere for at prøve noget andet. Eller prøve noget mere. Er det ikke lige så meget det? Prøve noget mere varieret? Jo, præcis. Giv folk muligheden for at henvende sig et sted, hvor det ikke er et ekspertvælde, der fortæller dig, hvem og hvad du er, hvordan du skal modtage behandling, men siger, okay, du har det skidt. Du mangler virkelig et sted at være, nogen til at lytte, til at forstå måske. Vi skal til at runde af, så det er for mig indlysende aflukningsspørgsmål. Det er, hvis nu vi legede med tanken om, at det, som I respektivt kunne ønske jer som alternativer til det psykiatriske system i dag, blev virkelighed. Hvilken betydning tror I så, det vil få? Jeg tror, for det første, den helt oplagte forskel vil være, at folk vil få bedre hjælp. Der er ganske enkelt langt flere, der vil komme i arbejde og uddannelse. Og det er sådan, der kan du også tage et samfundsøkonomisk perspektiv på at sige, det har vi simpelthen også brug for. Den befolkningsgruppe, hvor førtidspensioner vokser allermest af unge mennesker, og det er primært af psykiatriske årsager. Og dermed ikke sagt, at folk ikke skal kunne fredes og kunne få hjælp. Men det er jo et system, der siger til folk, du har de her kroniske sygdomme, og dem skal vi blive ved med at behandle, og det er noget af det, der går helt galt. Så en effekt vil være, at dem, der modtager hjælpen, får det bedre og bidrager til samfundet og har et bedre liv, altså lever meningsfuldt liv. Effekt nummer 2, tror jeg, og det hænger sammen med det her mediebillede af vanvidsmistrivsel, fordi Danmark er et af de tryggeste, rigeste lande i hele verden. Hvorfor mistrives vi så meget? Det er fuldstændig vanvittigt. Og der tror jeg, at vi vil kunne se en effekt af et paradigmeskift, som vil være en afpsykiatrisering af kulturen. Altså en afpsykiatrisering af folks forholden sig til sig selv, hvor grad, altså punktet, hvor man tænker, nu skal jeg have professionel hjælp ved enten en psykolog eller en psykiater, hvor det ligesom bliver lidt mere normaliseret, hvor man siger sådan, jamen der er masser, vi kan håndtere i regi af familien, i regi af, vi er blevet fremmede for vores egne følelser, og jeg tror, vi vil komme tættere på vores egne følelser af, at fagpersoner begynder at tale et meget mere normaliserende sprog, og det kunne for eksempel være igennem, at vi viser,
at en tilgang, der er så menneskelig, der er så menneskenær, virker bedre end hvad en faglig, specifik indsats. Det vil være et kæmpe paradigmeskift for alle folks forståelse af, hvordan hjælper vi folk, der lider psykisk? Hvordan hjælper jeg mit barn? Hvordan hjælper jeg min ven? Hvordan hjælper jeg min kollega? Altså i virkeligheden det her med at få kilet et stort mellemrum ind mellem rask, syg polerne, ja, der hedder forståeligt liv. Præcis. Nogle gange i gråtoner eller mørke. Altså et eller andet sted, prøv at de sidste mange årtier, er vi jo blevet bildt ind, at når psykisk lidelse, at når man har det dårligt nok, så bliver det lige pludselig en opgave for fagpersoner at håndtere det. Og det kan sagt, der er ikke noget galt med at opsøge faglig hjælp. Jeg synes jo netop, at de her tilbud skal eksistere. Men grænsen for, hvornår folk har oplevelsen af, at de selv kan hjælpe deres børn, eller deres venner, eller deres familie, er blevet rykket i en fuldstændig sindssyg grad. Og det er en af grundene til, at vi ser så mange rapporter om mistrivsel. Det er, at grænsen for, hvornår man får professionel hjælp, er blevet skubbet. Og det ved jeg, det pisser jo alle mine fagfæller af, og alle psykiater af, alle mennesker af, der lever af at behandle, ikke? Fordi jeg advokerer egentlig for, at vi fylder alt for meget, de her faggrupper. Alt for meget. Og det vil være et paradigmeskift, håber jeg på, vil være en bevægelse i en anden retning, hvor vi også afprofessionaliserer psykisk lidelse. Så hvilken betydning tror du, det vil få, hvis man... Jeg tror, at man ville spare rigtig mange penge. Altså, jeg tror, at man ville kunne spare millioner, simpelthen, ved at og jeg tror, færre mennesker, netop, det er jeg enig med Jonas i, ville få diagnoser. Altså, grunden til, at vi begyndte at diagnostisere så meget, og der er så mange, der har fået det, det var det, der åbnede pengekasserne. Altså, da jeg var ansat i sin tid for mange år siden, og stoppede i PPR for eksempel, der lærte jeg mig at lave psykologiske udredninger med hele muligheden, og det var for at åbne pengekasserne. Så der har været et krav om, at man skulle have en diagnose, man skulle for at kunne få hjælp. og det synes jeg er helt forkert. Man skulle kunne få hjælp og støtte og vejledning, uden at man skulle ind i sygdomsforståelsen. Netop fordi, at man havde problematikker, eller var i krise, eller hvad ved jeg. Og nu er jeg jo i bunden lærer, så jeg synes også, at hele den reform, der var i sin tid, har ødelagt og spoleret så meget i forhold til, hvor meget lærerne egentlig tog på sig i forhold til altså at underviser og lærer i folkeskolen, hvor meget de tidligere tog på sig i deres klasselærerfunktion af at skabe gode relationer, et godt klassemiljø osv. Det tog simpelthen folkeskolereformen i høj grad væk. Så jeg synes, at det der med, at man skal identificere og diagnostisere og så videre, før at der er hjælp, før man kan relatere sig, det er det, der forhåbentlig vil kunne ændre sig. Så spare penge, flere vil få det bedre, og vi vil få en mere elastisk forståelse af, hvordan man har det faktisk. Om det er godt eller skidt, sygt eller rask. Hvis jeg skal summere op, hvad I forestiller jer, det vil have betydning. Tusind tak, fordi I kom begge to og var med til en interessant samtale om et vigtigt emne. Og tak til dig, der har lyttet med derude.